afdelingerne. Det kan høre, at den her den kommer gående, og Hanne har de røde sko på i dag. Du kan tage mig lige her. Og så kunne jeg sige, at jeg var snart. Kom her. Jeg var en lille steg. Jeg kryber hen ad vejen. Jeg var en lille steg. Jeg kryber hen ad vejen. Kommer ikke hønen ikke kan. Gik tur og gik fra Gardagad. Og høste sejle rundt. Og solen sejle ud. Og og derfor står hun faktisk hos dig. For savne måtte høj. Og torde det slæver, som du ser. Men der er jul og tøj af den. Og så vi begge to og lukket. Og hvis der ikke tager fejl, du er ikke blandt til